Jeg kan få en falsk bilnøgle, der faktisk er et USB-stik. Åh, jeg kan se clickbait-potentialet. Lad os købe en Audi inde på Wish, og så kan jeg vise dem de her nøgler her. Det kunne fungere så godt. Så sulten er jeg heller ikke efter visninger. Eller er jeg? Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. I dag er det meningen, at vi hopper en tur ind på Wish, fordi der åbenbart er rigtig mange af jer derude, der anbefaler dig, at jeg skulle prøve at lave sådan en Wish-video. Jeg skal lige advare på forhånd. Der er en god grund til, hvorfor tingene de er så billige herinde, og det er fordi, det er lort for indsættet. Ja, ja, så er det, hvad jeg gjorde der. Og tidligere, der har jeg set, hvordan andre danske YouTuber, de gør det med, at de søger efter et eller andet bestemt ord, så køber de en eller anden ting inden for den kategori. Men her på mit vedkommende, der hopper jeg bare ind, og så ser jeg bare, hvad der er, jeg kan finde. Det skal sikkert blive rigtig godt, eller noget. Jeg kan godt lide, hvor meget sådan tøj der den anbefaler til mig. Skal vi prøve at lave sådan en Wish lookbook? Prøv at se her. Men's Premium No Iron Straight Fit Flat Front Elastic Dress Fashion Pant. Det er ikke engang pants. Det er bare pant. Altså lad os prøve at se de her billeder her. Umiddelbart, jamen det er pant. Det kan vi godt sige. Køb sammen med andre shopper. Tror I Sean sig, hun bliver ked af det, hvis jeg ikke køber med hende? Hende? Ham? Det ved jeg ikke. Seneste bedømmelser for lille? Ikke særlig mange. For store? Ikke særlig mange. Den passede lige rigtig mange. Okay. Og umiddelbart sådan 5 stjerner baseret på 448 vurderinger. Vores kære ven Assis for 2 dage siden også sagt, den er super flot. Altså lige umiddelbart, der bliver en lille bitte smule forvirret, fordi det ser rigtig godt ud alt det der, men der er ikke nogen størrelsesguide. Vel størrelse, det ved jeg ikke. Så spørger man størrelse 33, og så lad os vælge, skal vi vælge sort eller navy blå? Ved du, vi vælger sort denne gang her, og så prøver vi at spille den i vores indkøbsliste. There we go. 18 karat guldkæde. Okay. Der er en lille del af mig, der bare har lyst til at købe sådan en kæmpe guldkæde til 17 kroner. Hvad vil det være for noget junk guld? Jo, sure, why not? Nu når vi kigger på alle de her forskellige produkter her, der går det bare op for mig, hvor stor en fejl det her det har været. Du kan købe en hund i et bur for 150 kroner. 3 stjerner, 5 anmeldelser. Seneste bedømmelser for lille. Oh my god, Lasse, du får ikke hunden med i købet. Ja, ja, okay, tak for det. Fortnite? Hvad nu? Man kunne få Camouflage New Generation Fortnite hætte, tror jeg. Vi er lige nødt til at styre os, det er nemlig alt for dyrt. 16 kroner for en polo. Jo, så skidt da, hvorfor ikke? Er der rent faktisk en størrelsesguide på dem her? Nej, det er det heller ikke. Ved du hvad, så lad os prøve at sige XL, og så snupper vi en sort. Okay, ser det ret nok ud? Fint nok. Jeg kan købe en punkt med Fortnite på, ja tak. Ej, der måske ikke. Der er faktisk sådan en mega simpel kortholder her. Det kunne måske være spændende nok. Der prøver vi så med sort. Hvorfor ikke køb? Wigbeard Hats Hobo Mad Scientist Rasta Cape Man Handmade Knit Warm Winter Caps Men Women Halloween Gift Funny Party Mask Beanies. Vælg størrelse. For adult. Vælg farve. Så tager vi den i brun, I guess. Jeg glæder mig til at modtage Wigbeard, Hobo, Mad, Scientist, Halloween, Party, Beanie, eller andet, hvad det nogle gange hed. Der er ellers også den her, hvor der er du også får ridderhjelm med det hele. Men nej, Lasse, vi har allerede købt det tidligere produkt. Vi har ikke også brug for den her. Nej, vent, jeg så lige nogle hurtige briller. Der. De er hurtige. Gafas de sol hombre. Ja da. Kan vi tage dem her i hvid, sort, blå. Blå, de er også rimelig farlige. Rød. Også rimelig farlig. Gul. Den er kedelig. Sort og gennemsigtig. De er slet ikke hurtige. Sort, lilla, sort, flerfarvet. Nu snakker vi. Sort og flerfarvet eller hvid. Jeg må ærligt indrømme, den hvide den ser pæn ud, men vi vælger simpelthen at gå efter den sorte flerfarvede. Ja tak. Jeg forestiller mig det allerede. Jeg ligner en flue. Bum. Guldtuben 2019. Årets video. Årets humor, mine damer her. Oh god, jeg tænker, hvis jeg også køber en af dem her. Altså, vi ender med at få sådan et fuldt sæt, der jeg kan tage på i løbet af videoen, så jeg bare ligner noget, der er løgn. Den her med regnbuefarvene, den er sådan rimelig cool, så det ender simpelthen med at være størrelse nummer 5. Hvad? Vi prøver at bestille nummer 5, og så håber vi, at bedre til, at det er den der, vi får. Nu skal vi lige huske på, hvad det er, vi har indtil videre. Vi har en stor guldkæde. Vi har den der polo der. Vi har bukserne. Vi har den her ting her, der kommer til at være hen over halsen. Vi har guldkæden, der har allerede sagt det engang. Vi har de hurtige briller. Vi mangler en eller anden form. Vi mangler en eller anden form for hat eller kasket eller sådan noget. Så jeg vil søge efter hat. Nå nej, vent. Hvor er jeg dum? Lasse, hvad laver du? Hvordan kan du glemme alt omkring Wigbeard, Hats, Hobo, Mad, Scientist, Rasta, K-Man, Handmade, Knit, Warm, Winter Caps, Men, Woman, Halloween, Gift, Funny, Party, Mask, Minis? Ej, men altså. Eller på den anden side, vi kunne også lave den helt dyre og blive til Albert Dyrlund. Jeg kan se det for mig. Lasse med hatten vender tilbage. Det har noget clickbait-potentiale over sig, det må I indrømme. Ved du hvad, jeg tror ikke, det har tænkt sig at gå sammen med skægget, det er jeg ked af. Hvad så med gadgets her i stedet for? Se, jeg er så til gengæld en lille bitte smule bange for, at hvis jeg prøver at installere den her i min lejlighed, så springer jeg en anden sikring. Men så igen, den kære Thomas, Sabrina og Tina har alle sammen sagt, at den virker rigtig fint. Prøv at forestille dig, hvis det var, at man kunne skifte
rampen her i stuen. Ved du hvad? Ved eftertanke, jeg er nødt til at stole på Thomas, Sabrina og Tina. Vi vælger... Vælg størrelse. 5 watt eller 3 watt? 5 watt. Hvorfor ikke? Og så vælger vi et lidt køb. Vi kan købe en drone. Vil du være ved eftertanke med den der lyspære der? Jeg vil vede med, at den er gået i stykker, når jeg modtager den. Så udover at jeg skal stole på, at PostNord ikke ødelægger pakken, så skal jeg også stole på, at den rigtig gode kinesiske kvalitet ikke går i stykker. Jeg ved godt, hvad der står i panden på mig her lige nu, men jeg synes ikke, vi skal snakke om det. Jeg håber virkelig, at I tager godt imod den her video her. Så lad os prøve at søge efter glasses. Jeg tænker, du ved, sådan nogle solbriller. Nej, ved du, vi har allerede briller, Lasse. Hvorfor søger du overhovedet efter glasses? 2 sekunder. Betal kun for forsendelse, og jeg kan ligne Harry Potter. Jeg tænker lidt. Jeg vil gerne lide en Harry Potter. Vælg farve. Sort. Køb. Så i tilfælde af, at vores hurtige briller, de ikke er hurtige nok, så kan vi skifte over til Harry Potter. Der mangler jeg ellers for at fuldende min indkøbsliste. Strømper. Socks. Lige præcis. Hvis det er, jeg kan finde ud af at stave. Socks for mænd. Faktisk har jeg lovet på en livestream på et tidspunkt, der var, at jeg skulle købe lille strømper. Så hvis jeg vil søge purple. Noget, jeg er fuldkommen tosset med, at der er ikke nogen af jer, der skal dømme mig ude i kommentarerne. Det er sådan hyggestrømper. Jeg elsker hyggestrømper og alt på jorden. Problemet er bare, at jeg har absurd store fødder. Så jeg er virkelig bange for, at hvis jeg køber sådan et par her, så vil jeg ikke kunne passe dem. Der står både women og men's sock, men jeg er bange for, at de er alt for små. Hvis jeg søger efter big... cozy socks. Jeg er bange for, at jeg bare er nødt til at overgive mig og bare go with the flow og håbe på, at de passer. 79 anmeldelser. Folk skriver, at de er varme, og de er comfy, og de er bløde osv. Skal vi prøve at gå efter de røde? Nu tænker jeg, at jeg har lovet tidligere, at jeg skulle købe nogen, der var i lilla. Men de har altså ikke lilla hænder, så jeg tænker, at de røde, det må være det der. Det må være det. Det der, det er, vi kommer tættest på. Jeg kan ikke finde ud af at snakke. Så hvad mangler vi ellers til vores outfit? Vi har sådan nogle hætter, tror jeg, her. Blandt andet rødt og matcher vores strømper. Det er lige før, jeg kunne gå og sige nej. Lille størrelse. Large eller extra large? Ved du, vi prøver extra large. Og så... hvad var det, vi blev enige omkring? Er det vinrød? Det her, det er da ikke vinrød. Nej, det er faktisk en størrelsesguide for en gang skyld. Lad os kigge på anmeldelsen. Generelt, great fit. Muy bien. Nice fit. Good. Bien. Just as shown, thank you wish. Måske prøver vi med en large. Og så er det bare, jeg synes bare, vinrød, kan det virkelig passe? Det vin, ved du hvad, hvis det her det er vinrød, jamen ved du hvad, så ender vi simpelthen med at få vinrød, fordi vi vælger at lægge køb. Det er lige før jeg går og overvejer det. Problemet er, at den er afsindig grim, men jeg kunne godt finde på at gøre det udelukkende på grund af det der meme med, at alle folk de spammer lama i chatten hele tiden. Ved du hvad, YOLO, hvorfor ikke vi gør det? Lad os bare blive enige omkring én ting, og det er, at I rent faktisk stopper med det der lama-fis der, nu når der er valgt at købe dem. Vi kan købe slim. Fordi det ser jo overhovedet ikke sådan kemisk farligt ud eller noget som helst. Jeg kan få en falsk bilnøgle, der faktisk er et USB-stik. Åh, jeg kan se clickbait-potentialet. Lad os købe en Audi inde på Wish, og så kan jeg vise dem de her nøgler her. Det kunne fungere så godt. Så sulten er jeg heller ikke efter visninger. Eller er jeg? Jeg er ikke lige helt sikker på, om det er den bedste idé at købe et USB-stik herindfra. Eller en bil for den sags skyld. You're my favorite asshole. Åh, jeg kan godt overveje det. Jeg kan godt overveje det. Der er en helt bestemt person, der jeg tænker mig at købe den her til. Hvis navnet starter med R. I må selv give det frem til, hvem det er. Oh my god, hvor er du sød. Du køber en gave til ham, Lasse. Jeg ved det. Jeg er så romantisk. Lasse, overblik. Hvad mangler vi her nu? Vi kan købe sådan en piercing her. Til gengæld der har jeg rimelig meget på fornemmelsen, at det bliver nok noget giftigt stads. Altså, hvis jeg vil kigge på anmeldelsen. Der er 125 anmeldelser. Generelt folk, de har været glade for det. Jeg vil gerne se, at der er ikke nogen, der har givet den... 1 stjerne, 2 stjerner. Der er en, der har givet den 3 stjerner. Came nicely packaged, but it fits small. Du har ret, Maureen. Ved du hvad, YOLO, jeg er nødt til at prøve det her, selvom jeg ikke kan befale andre at prøve det derhjemme. Det er en dum idé. Og her har vi simpelthen en klassiker. Den oprindelige Black Mask fra Shillsay, som alle YouTubere og bloggere gik fuldkommen mok over tilbage i, hvad var det, 2011 og 2012 eller sådan noget i den stil. Hvor alle sammen bare var sådan, oh my god, det er det bedste produkt nogensinde. Og alle sammen købte den her tube her for, hvad var det, sådan 50 kroner eller 100 kroner eller sådan noget i den stil. Men her, der kan du få den til hele 18 kroner. 19.694 anmeldelser. Lad os se, hvem der har givet dem 1 stjerne, og hvad de har at sige. Came early. Haven't used yet. Hvad? Rachel, hvorfor vil du give produktet 1 stjerne, hvis du ikke engang har prøvet den endnu? Bien. Good. Begge to har givet 1 stjerne, hvad? 2 sekunder, nu kigger på de 2 forskellige størrelser. Hvis der du køber den, der er 20 ml, så koster den 18 kroner. Men hvis der du køber den, der er 50 ml, vel at mærke mere, så får du den til gratis. Der er et eller andet underligt, der foregår lige her. Farve, sort, ja, det er sgu da ikke som om, at jeg kan vælge andre farver. Ved du hvad, YOLO, hvorfor ikke køb, vi prøver den. Men mine damer og herrer, det her, det var simpelthen alle de produkter, der var, vi fandt i den her omgang her. Jeg håber, der var, I synes omkring det udvalg, der var, vi nogle gange fandt. Måske der finder vi noget bedre end anden god gang. Og der er sikkert nogle af jer, der undrer jer over sådan, hvornår kommer vi egentlig til at se de her produkter her? Og derfor prøver jeg lige at lave noget redigeringsmagi, hvis jeg lige prøver at klappe. Fordi jeg har nemlig sprunget frem i tiden. Der er gået cirka
2 måneder, og nu har jeg modtaget rigtig, rigtig mange pakker. Så hvis I hopper ind på YouTube-kanalen allerede i morgen kl. 8, gætter jeg på, altså i morgen søndag kl. 8, så åbner vi alle de her pakker her, så ser vi, hvad det er for noget. Jeg håber, at I tager godt imod videoen, og i hvert fald tænker jeg at kigge med på den her serie her. Jeg synes, den er meget underlig at lave. Nu har jeg som sagt ikke kigget på produkterne nu, så derfor ved jeg ikke, hvad det er, at jeg skal forvente. Men uanset hvad, hvis du bare godt kunne lide den her video her, så husk lige at give den et kæmpe stort like. Hvis du ikke kan lide den, så husk at dislike den til en kommentar. Den anden kommentar fælder, hvorfor du dislike. Og sidst men ikke mindst, husk lige at klikke abonnere, så du får en notifikation, sådan så at du kan se videoen i morgen. Men med det sagt, så er det så meget med at sige, så pøj, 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 pø